Hvem har skrevet kilden? Kilden kommer fra Filosofisk Lommeleksikon og er skrevet af Voltaire. Voltaire kæmpede blandt andet for religionsfrihed og ytringsfrihed, samt adskillelse af kirke og stat. Hvad er det, kilden beskriver? Den beskriver kirkens handlinger, nemlig dens misbrug af den åndelige magt. Kilden overvejer, hvad for eksempel tolerance er. Han hævder, at kristne er de mest intolerante mennesker, men de kan blive de mest tolerante. Kilden fortæller, at to religioner i et land skaber uenigheder, mens 30 skaber fred. Her henviser kilden til den kamp, der er mellem katolikker og protestanter i Frankrig. Kilden er skrevet i 1764, altså i opløsningstiden, hvor der var en splittelse mellem religion og det rationelle. Altså begyndte man at få en tankegang, hvor at man var mere rationel og mere fokus på fornuften i stedet for religionen. Ja, og hvor er kilden skrevet? Vi antager, at kilden er skrevet i Frankrig, fordi at Voltaire er franskmand. Og troværdighed. Han har en kvalitativ tilgang til det her, da han lever midt i begivenhedens centrum. Han er da også en smule utroværdig, da han har forkæmper for bl.a. religionsfrihed, og derfor vil han selvfølgelig gerne støtte sin sag mest muligt. Ja, altså Voltaire, han levede på et tidspunkt, hvor der var stor fokus på, at Frankrig det var et højt udviklet land. Men som vi kan se i det, han siger her, at hvor han tager udgangspunkt i osmannerriget, og fortæller, at de egentlig også er meget højt udviklede. Så kan vi bruge kilden til at se fra en anden synsvinkel og sige, at okay, at Frankrig var altså ikke det eneste højt udviklede land, og Voltaire mente også, at osmannerriget var meget højt udviklet. Ja, og så er vi lige nødt at stille et spørgsmål til kilden, som hedder, hvorfor ser Voltaire osmannerriget som et bedre rige end Frankrig? Vi kan slutte af med at sige, at hans motiv, altså det han ville med det her, den her tekst, det er at skabe tolerance og religionsfrihed i et land, hvor der har været præget af en kamp mellem protestanter og katolikker i mange århundrede. Så han vil prøve at vise, at han tager også udgangspunkt i osmannerriget, hvor der er op til 30 forskellige religioner, hvor det fungerer fint nok, fordi det slår hårdt ned på kampe, religionskampe. Så hans formål er at sige, at man godt kan leve med to religioner i samme land, hvis man ser hinanden som mennesker og som brødre, som man siger, som skabninger af den samme Gud. Så hvis man er tolerante, så kan man få frihed, hvilket også indebærer religionsfrihed.